Så er det ind i første svinget også. Vi har et pres på yderbanen der på fjerdepladsen. Og det er jo 4 mand, der går videre til finalen lige i øjeblikket. Der er det Magnus Døj Kalderborg. Vi får Niklas Nielsen fra København. Philip Hesselund Larsen, Rasmussen Sorø. Og han bliver overhalet der. Der kommer angreb ind igennem Brunjørnsvinget. Og det var det med Tobias Mølbak fra Køge. Philip Hesselund Larsen, Rasmussen stadigvæk på en fjerdeplads. Men Magnus Døj fanger ikke, for Magnus Døj han tager den her i første semifinale 8 under. For Niklas Nielsen København. Tobias Mølbak Køge. Og så bliver det Philip Larsen Rasmussen Sorø på fjerdepladsen. Så fik vi sat gang i den anden semifinale her under. Det ser ud til at være Hjalte Felt. Det er Hjalte Felt, Bjerringbro. Og det er foran Victor Vestring Andersen Tavlov, så er det Kian Jørgensen Kalderborg på en tredjeplads. Og så har vi københavnere derude på fjerdepladsen. Var det Vilas Gejlhede, eller var det Markus Holm? Det er Vilas Gejlhede på en fjerdeplads i øjeblikket fra København. Så gør det, Sandra! Hjalte Felt, der har den her igennem Brunjørnsvinget. Det er Victor Vestring Andersen Tavlov på andenpladsen. De to ser ud til at styre på det. Kian Jørgensen Kalderborg på en tredjeplads. Og Vilas Gejlhede i København. Så er det Sandra Vincent fra Roskilde, der presser Vilas. Og kæmper over for lov at komme med ind i EM. Men Hjalte Felt, Victor Vestring Andersen, Kian Jørgensen, og så bliver det Vilas Gejlhede København, der tager den sidste plads i EM.